Her er Peter. Peter har fået en tælletavle af sin datter, som han er meget glad for. Han kan se, at alle tallene er på tavlen, helt fra 0 og ind til 99. Nogle af tallene er røde, og andre er blå, men det gør nu ikke noget, tænker Peter, for det ser ret pænt ud. Men gad vide, hvad sådan en tælletavle kan bruges til. Peter begynder at tænke, mens han kigger på den. Han lægger hurtigt mærke til titabellen helt ude til venstre. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Jo, de er der alle sammen, bortset fra 100, men det går jo nok. Peter er jo ikke helt så dum, som han ser ud, for han begynder at lægge mærke til lidt flere ting ved tælletavlen. Alle vandrette rækker ser ud til at have tal med, der hedder noget med det tal i titabellen, der starter rækken. Prøv at se. Her er 30, så kommer 31, 32, 33, hele vejen op til 39. Det er da lidt smart. For når Peter nu ser et tal, han ikke helt kan huske, hvad hedder, for eksempel det tal, der står ved siden af tælletavlen nu, så kan han jo bare kigge på 10'erne først, og så tage titabellen. Og bagefter kigge på 1'erne, så man kan tælle, mens han går mod højre. Peter prøver. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. 46, råber Peter og jubler. Han prøver igen med et nyt tal. 10, 20, 30, 40, 50, 51, 52, 53. 53, yes! Det er vildt smart med sådan en tælletavle. Peter får lyst til at undersøge, om der er et system i det mønster, han kan se med rød og blå. Først kigger han på 0. Det er blåt. 1-tallet er rødt, 2-tallet er blåt, 3 er rød og 4 er blå. Hvad må systemet kan være? Peter prøver at tegne 4 prikker for at vise, hvor mange 4 er. Kan han dele 4 i 2 lige store bunker? Ja, det kan han. Så prøver han med 5 prikker. Nej, der kommer 2 i hver bunke, men der er 1 tilbage, der ikke kan deles. Hvad så med 6? Jo, 6 kan godt deles. Peter kan se, at alle de tal, der kan deles i 2 lige store bunker, er farvet blå. Det er vist noget med, at de hedder lige tal. Har du nu også fundet systemer i en tælletavle?